Professor der alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave bublik. Hvis I ikke ved, hvad det er, så er det en blanding af majsstivelse og vand. Så tænker jeg bare, at vi begynder at blande det. Start med at tage 1 dl majsstivelse. Der er 2 dl majsstivelse. Okay. Så jeg glemmer mig lige. Så er der galt med, at der var et stort set. Og så et til. Okay. Sådan der. Og så skulle vi her. Skulle vi have 1 dl vand. Sådan der. Og noget frugtfarve, hvis du gider det. Jeg bruger bare. Var det meget? Og så skal du bare mix det. Mix. Du kan forresten også spise det. Jeg tror bare ikke, jeg siger. Tror jeg ikke, det smager så godt. Nej, det smager ikke så godt. Okay. Det var vand, jeg troede. Jeg tænker, at putte lidt mere vand i. Og så lidt mere majsmel. Fordi vi kan. Mere majsmel. Ja, det var så godt. Hvordan satan skal man optage det her på den rigtige måde, mand? Ja, det der er bare håndholdt. Det er håndholdt nu. Håndholdt. Klamo eller. Okay, jeg prøver lige at se det endelige resultat. Hvad vi det her ordentligt? Sådan her. Okay, nu prøver bare lige. Prøver bare lige. Hænder. Prøv lige at se, om det virker. Skifter lige vinkel. Skal jeg zoome lidt ud? Se, det var helt hårdt, når man så på det. Det er mega hund. Jeg kan bruge din op. Du skal filme. Så hvis man slår på det, det var fuldstændig hårdt. Men hvis man lægger sin hånd ned i det, så er det bare mega flydende. Så. Det er sygt i hovedet.
det spiseligt? Ikke spise til aftensmad. Det er ret sygt. Det er overvejet. Og mit røde frugtfarve, det bliver til lyserød. Lyserød er også mega sejt. Jeg elsker ikke lyserød. Skriv ned i kommentaren, hvis du ikke kan lide lyserød. Det er virkelig underligt at røre ved. Vi skal så meget prøve at lave det her derhjemme. Det er vildt underligt at røre ved. Og jeg putte lidt ekstra i. Så nu er det fint. Prøv at overveje meget i hovedet. Men jeg tror, det var alt for den video. Tak fordi I så med. Husk at like, abonnere og kommentere. Og lave det her derhjemme. Det er kun majsstivelse og vand. Og lidt frugtvarm. Men tak fordi du så med. Husk at like. Og tryk på den røde abonner-knap nede i feltet. Men vi ses bare meget snart. Hej hej. Tak fordi du så med. Husk at like, abonnere og kommentere. Og alt det der dejlige noget. Så ses vi i næste video. Hej hej.